Så er det der jorden går under. Derfor skal vi byde velkommen til Malte Smidstrup. Nede i danseklubben har vi sådan en tradition med, at vi ikke bare går rundt om juletræet. Nej, vi danser rigtig rundt om juletræet, og det kan vi godt lide. Jeg foretrækker partidoble rundt om juletræet til Højtfartagets grønne trop, de går så godt i spændet, og det kan vi godt lide. Desværre er den eneste i min familie, der danser, og det kan de ikke lide, men så er det godt, at jeg kan danse lidt. Så tager jeg altid min trikot frem, så jeg danser rundt om juletræet, og så danser jeg ind til de andre varmeværgaver. Det kan jeg godt lide. Danser det alle sange, undtagen Last Christmas med George Michael. Jeg hader George Michael, fordi han har altid svaret tilbage på mit fanbrev. Fuck dig, George. Dig kan jeg ikke lide.